sælger hinanden, som om de har en streg på. Og jeg er engang begyndt, da først vi færdig med streg på. Og så kan vi få folk for mig. Og bliver enige, jeg synes egentlig, at vi er godt. Jeg skal ikke finde tiden, jeg går fra mig. Når jeg vil, jeg skal nok gøre det samme. Jeg sagde, at du er 16 år, så har jeg en trods af en ting,